One. Forget that ball, that match has begun. You see baby. Nå, men vi skal ikke komme the over til attack up nicely. They're exposed to the back, the counter's on. What's up, guys? Today we're gonna be. Oh fuck. What's up, guys? So today we're in a new stream. Look at me playing FIFA and FC. This is gonna be so fun today. Fuck. I just sold this whole team. That was crazy. Oh! What the fuck is that? That's Nej, jeg you. skal væk fra det. Jeg skal væk. What the hell? Jeg har aldrig brugt det. Nej, tag kameraet. Du skal have kameraet. Du skal se videoen. Du skal se videoen. Men ham der dumbass er væk, ikke? Så skal du bare løbe. Ja, jeg venter til den går. Han følger efter mig, hvordan skal jeg? Man skal bare skynde dig hen og tage... Hvad er det der? Nej, han er der ikke mere, han er der ikke mere. Ja, han er hen ved mig. Meget koster det revive. Det her, ikke? Det koster 49 rubus. Han skader ikke så meget ham der. Ja, bare løb. De kan ikke løbe igennem døren. Hvordan missede du? De kan ikke løbe ind i døren. Du skal bare få dem væk. Tag. Fuck, jeg tror det ligger under verden. Altså, din bodyflow er på taget, så det giver lidt mening. Jeg tror ikke, jeg tror. Nå, hvor er du? Det var en dum del, nu gør jeg det her. Men okay, så bare løb tilbage. Got it back in this position. They might be onto something. Ja, tror du ikke, vi går op? Kom op, den der monkey. Og så går han op ad trappen. Hvis der er det der snailman, I gør, hvis jeg husker rigtigt, så er der... Jamen, det er der ikke. Så køber jeg den her. That's a great read of the play. And they're out of position, which in the rule book is called an offside. Nå, men vi har alligevel ikke smart okse. Det har jeg helt glemt af mig. They still have it here. You didn't bring the camera. Uheldigt, vi klarer det. Hun er views. Det var det fedt. Let's go. Så skal ikke slå hende. Great position. Just cut out the play. Og det tager 3 sekunder. Okay, vent med dig. They got a good chance here. Can they finish it? Kan tilbage nu? I think we got a keeper here. Hvorfor er du allerede i seng? Oh well, they missed this one. Fordi jeg spawner ved staten. Pretty, but a good cushion nonetheless in the scoreline if you see it. It's a great place to get possession. Jeg er gået i seng. Still could be. Has to be. Jeg er gået i seng. Du sidder i seng. Kom nu, Bagfra. scoret. Hvad er jeg skal vågne op? Jeg skal vågne. Get the ball back. Nice touch. You see the running behind. Du skal bare lige hen i is. Ball's gone out. Let's go. Er du seriøst? Altså, Fordi vi så typisk. der er lige kun 706 grader varmt. Om morgenen. 756 grader varmt. A chance to tie. Yeah, I'm on Pluto right now. I'm on Mercury. Tryk lige sleep. Emil, ikke engang du kan noget. Ja, du kan ikke noget, Emil. Jo, jeg kan rent faktisk noget. Jeg kan rent faktisk trække det. Kan du? Du kan ikke Du trække kan også sætte dig bagfra. Gå i seng, Emil. Jeg er gået i seng til fanden. Hvordan? Skal til at stå next task. Go to bed. Ja, men jeg stod lige her, ikke? Så trykker jeg på den der knap, ikke? Og så var jeg gået i seng. Tag det op. We're now the free doors. Here Let's comes go. the attack. The ball still Careful, moving. back rooms. Smart call to let Men så indtil vi er begge to dør, så bare videre. And the free kick taken. Skal lige. Nej, jeg skal ikke lige. Skyd. Du skal jo gennem. Hvor er alle lommen? Nå, ligger udenfor. Hvor skal jeg hen? Taler ikke om der billeder af katten. And we're on the way again. The equalizer. Okay. God damn. Nej, jeg kan ikke vente på sådan That's gotta be it. Hey! We'll count that one. Hey! Though it didn't take much from the keeper.
Hey! Oh, that tackle is great. It could be a good-looking tackle. And an easy one for the keeper. Vil du godnat? Nej, godnat til dig. Can they Kom test nu. the keeper? Hvis de scorer ikke, jeg blamer det alt for Get light. your body involved in that challenge. And they're through here. Kom nu. Hvad? Jeg kan ikke åbne den her. Glenn kunne også det. Jeg har kameraet i hånden. Jamen, jeg har det. Så jeg sidder der, mens du spiser. Can it be the keeper? A great place to get possession. Men du skal nok Jeg lyse har over. Ah. Det er en lyse over. It hits it. They're exposed to the En mand nede vinder stadig. Det er Hvorfor? faktisk sygt. Eller en NPC. Det er dig, ikke? Jeg kommer snart til at spille et match. Ikke for det left guy. Nej, Emil, der er babyen også der. Baby er også lige derovre. Du skal alle derned. De har ingen jo. What's good, everybody? We my friends and these two guys. What's up, my friends? We're gonna be playing some tag today. So this one got a knife and I got a camera. Oh, well. Crazy. Hey, trying to hit me, trying to hit me, Crazy. hit me, trying to hit me, trying to hit me, Altså, trying to hit me. Åh, jeg blev trapped i et corner. Yeah, you're trying to hit me. ikke der. You're trying to hit me. Everybody, you know my friends. Oh, jeg død. Nej, du heldig, den kigger på den. Ej, hvor er det heldigt, at jeg kom til at droppe kameraet. Det er min. Hvor skal det hen? Jo, jeg mener. Hvor er det vigtigt. Assist hele vejen. Assist hele vejen. De kommer jo ikke til at komme ud herfra. Jo. Jeg synes bare, vi skal ud. Men jeg ved bare ikke, hvordan de kommer derhen. Jeg ved ikke, hvad blev. Hvor det blev ikke. Kom nu. Nå, det er der jo. Gottet den rigtigt. W's in the chat. Vi vandt. Man kan se noget her. Det er nedtørnet vand. Herovre. Scream. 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 Crazy navn. Scream. Det hedder Scream. Bader, der er en æderkab. Vi ses. Okay, lad mig se. Ja, jeg ved ikke, hvad der er, vi er henne. Det ved jeg sgu godt. I backrooms. Jo, babyen er der. Hvordan kom babyen tilbage? Bro, spiller vi Squid Game? Hvor kom babyen fra? Største ting er, bro, er ikke Squid. Bro er ikke fra Squid Game. Det er rigtigt, bro. Eller jo, måske... I må se en Måske Squid er du, Game. Benny, din kineser, mand. Du kan være fra Squid Game. Det betyder, at jeg har overlevet. Er det en vild kompliment? Det er en vild Ja, kompliment, Benny jeg har overlevede kaldt dig for Squid Game. kineser. Det er faktisk sygt. Det er en vild Benny, kompliment. jeg har fundet den, Der Benny. er faktisk noget, der er faktisk en. Benny, jeg har fundet det, jeg har fundet. Udgang. Ja, Og Ej, babyen er en lige team of bag the mig. week. Hvad er det her for noget? Eller en team of the season. Har en her? Hvor er du henne, Benny? Babyen er der. Jeg ved bare ikke, hvor den er henne. Babyen. Jeg ved bare heller ikke, hvor den er. Jeg prøver at gå derhen, hvor du var det før. Ja, det er Emil, Men hvad er der to? Kom den her vej. Okay, Lukas. Ej, I forgot, hvor... Shot der. Nå, det er herovre. Jeg har ham allerede. Jeg skal bare lige filme lidt mere. Hey guys. We're gonna escape from these motherfuckers. Jeg mener, Nej! det lyder faktisk... Det lyder som... Der er 3 babyer! Der er 3! I need help! Jeg mener ikke, det lyder som om vi taler til min stream, ikke? Men det gør I ikke engang. I sidder bare og streamer selv i et eller andet random af spil. I need help! Kommer du ind, Emil? Kommer du ind? Holy hell, du I need larmer. help! Gav du larmer.
Vi ses. Bro, jeg kan høre det dobbelt i streamen over på min telefon, fordi jeg vil se I chat. need help. I need Det er help. det eneste, du kan høre. I need help. I need help. det. I emoted. I emoted. I need help. I need help. I need help. Det har du ikke brug for. Help me. Eller måske har du brug for det. Du er lidt mentalt gal i hjernen, ikke? Men altså, det taler vi ikke om. Hvorfor er det min normale mus, der kommer? Hvorfor er det jeg? Jeg kan ikke fucking droppe den her. Nå, sådan det. Okay, Carlos Puyol. Nej. Nu. Det er min. Selvfølgelig, bro. Jeg Giv mig nu en picked it up, team of the week, man. jeg var lækker. Du er ikke engang tæt på at dodge det, det er det værste. Holy shit, jeg er lækker lige nu. Jeg kan literally se det i min stream, hvor meget jeg er lækker. Hvad er det, du laver? I'm leaving a like. What kind of creature is forward, man? Nå, det er jo ikke kun at like, det her er faktisk købt. Du er lige ved at dø. Alt ved den her stream er købt. Jeg lækker. Der er to lille monkeys, der sidder her og japper så hårdt. Altså, nok den mærkeligste stream, jeg har haft i hele mit liv. Der er to baby efter mig, jo. Lavede du to bag? Du er en fucking dreng. Hvordan er det I'm muligt? scared of just watching the ghost kill. No, ghost kill, det er det der. Jeg tror... Bro, hvad er det, I taler om? Serious, please, bro. Få noget common sense. Jeg laver en show. Få noget common sense. Let's go, du fik 3 views mere. 800 views. Det er 800. Det var man sidder og danser nu. Bro, I sidder og bliver glad over 800 Det der gør views det i der et kan spil. Hvordan? Så kan vi gerne på den her gang. Yeah, 800 views. Bro er i kamp. Bro er virkelig i kamp. Ikke something. Go to sleep, not gonna lie. Go to sleep. Sleepy. Ja, jeg synes da ikke, det er Sleepy, mærkeligt. dropper. På kameraet. Har vi stadig kameraet? Nå vent, vi sover aldrig. Og nu jeg lukker mine øjne, jeg ved ikke hvad jeg får. Weave. Vi ses Emilie allerede, den er Skipper. slut. Hej. Hvad får jeg? Okay, nej, fint, jeg køber lige Okay. noget. Jacinho. Har jeg med et angriber? Hvad hvis jeg køber et bandit? Det er ikke fordi jeg har brug for ham, ikke, men... Eller et medkit. Hej, hvad så? Nanumi. Jeg ved godt, Nanumi 2. Hvad så? Kom her. Jeg mener ikke, bro. Hvad er det der? Bro, du kan ikke sige til mig, at du ikke er zesty. Du har lige sagt til mig, at du ikke er zesty. Hvad var det der? Hvad er det der? Seriøst, bro. Seriøst. Helt seriøst. Du har lige sagt til mig, at du ikke er zesty. Hvad var det der? Yo, what's up, guy? Der er ikke nogen mand, der kommer ind her. Emil, seriøst. Stop med at være zesty. Følger du efter mig? Jeg følger efter dig. Jeg kommer hjem hos dig snart, Benny. Arvet. Arvet. Hvad æder du? Nå, det der. The baby. Yes, hvor er det vigtigt. Det er ikke fordi jeg er glad over, at jeg har fået en time of the week. Det er ikke fordi jeg... Nej. Lort. Wow. Nej, det var det kloven, det er ham der er kloven, jeg skal væk. Men jeg kan lige tjekke hurtigt. Nej, han sagde, han kommer om lidt. Æderkrop. Hvor? Og det er det der. Der er 3 monster efter os. Nanumi, den her pakke, ikke? Den er til dig. Den er til dig. Den er... jeg mener, Emil, jeg har lige hørt, hvad du sagde. Hvorfor siger du sådan nogle ting? Mig, Emil.
Nej, Emil, hvorfor Jamen, siger du kalder så GG. nogle ting, bro? Jeg kunne høre, hvad du sagde. 2 Hvad gange. fuck er nu gjort, mand? Hørte du ikke selv, hvad du sagde før? Jeg har ikke sagt en skid, mand. Jo, du har. Jeg skal ikke fra, vi ses. Hvad sagde jeg? Jeg ved ikke, om jeg må sige det på streamen, bro. Og jeg vil heller ikke lyde så... Bro, du sagde go. Yep. Ja. Jeg steder og spiser en gammel luder, mand. Det betyder ikke, du behøver at sige det jo. Fordi du ikke... Ja. Jeg kan lige sige, at sende et billede af, at jeg sidder og spiser en is. Han sagde go. Jeg er ligeglad, om du sidder og spiser en is, Sådan, eller Lolly. hvad du gør. Okay. Jeg er så Sådan, ligeglad, om du sidder og spiser en søndag. Hallo, leverer kameraet, inden jeg krammer ud. Nej, imod. Jeg har lidt mere strøm. Hallo! Nej, jeg Sådan mener, er der er det, noget du galt med dig. lyder Jeg mener, der er noget galt med dig, Emil. What did I now do, man? What did I do? What did I now do? Lær noget engelsk seriøst, bro. Lær noget engelsk. Du kan ikke engang What finde are ud af you? dansk. Du kan ikke engang What are you? Du kan ikke engang finde ud af dansk. What are you? Og du er dansker. Du kan ikke engang finde ud af What are dansk. you? Og du er dansker. Det er sygt. What are you? Okay, Ibrahim, er du klar til at se mig blive flækket? Damn, hvor kigger mange views der? Holy hell. Winter clouds looks fun. Fuck dig, Adrian. Run, Benny P, the clown. Run. Sindssygt mange views. Oh, Yeah, vi er på 1000. Let's go, 1K. Ibra, husk næste gang, ikke? Nej, jeg Jeg kunne have kukker lige valgt nu. ikke at Jeg vise kukker den der så besked, hvis jeg ville. Jeg kunne have valgt ikke at vise den. He's gonna eat you. Jeg gør skjult den. Taler om ballonen. I want to pet him. I want to pet him is crazy. Wow. Emil, du kan ikke engang finde ud af det. Okay, Altså, nej, nu mister vi nogen. Hvad er der med dig, mand? Du kan ikke finde ud af Synes, sproget. hvad er galt med at få at spise en is? Du kan ikke finde ud af sproget. Det er det. Du lyder sådan her, hvordan kan jeg øge det? Den der mustard. Jeg lægger. Holy. Taking on the Raiders. Thanks, Guy. Well, I'm really looking Yeah, forward to yeah. this one today. It'll be God interesting damn, to see Allega. how both teams line up. But what an atmosphere we have here. I Ja, absolutely så Allega. kolder can't vi bare. wait. Dum, jeg lægger. Now, this has to be. Trying to place it inside the post, but just a whisker Ja, away bro, on this du har ingen occasion. idé. Vi har kun brug for 500 views. Here's the lineup for the Spicy Boys. David De Gea stands between the posts. Blind Jules really Koundé like the starts name. alongside Antonio Rudiger Kom nu. in central defence. Anthony det var så starts meget with dumt, Arno det der. Danjuma out wide, and the main striker in the side is Julian Miller. Alvarez. Still a chance off the keeper. Men det der for en heldig Back with everything tabins. he's got. Jeg vil gerne tale om det der veggie på den, ikke også? Den der generelt. Sej. Hvor er tørsten sådan efter? Nej, du gør. Nej, du har ikke lov til det. Du har ikke lov til Spicy det. Boys pushing forward nicely now. Bro, hvad er det for et navn? Hvem kalder sig selv for Spicy Boys? Nej, Emil. Så nej, jeg tager den. Nej. Hvad er det nu? Jeg sagde, hvem kalder sig selv for Spicy Boys? Så lavede du den der. Hvad tror du, der er? Jeg fik noget galt i halsen. Jeg fik noget galt i halsen. Jeg kan sådan en klip af mig, der får noget galt i halsen. Hey, pause. Fik noget galt i halsen. Det er crazy. Og så siger du pause, bro. Der er meget... Ja, nej, Det var sjovt med dig. jeg kommer ikke til at sige den ting færdig. Ja, Emil, jeg kan holde af kameraet. Jeg lukker døren, jeg lukker Det er døren. seriøst den mærkeligste stream, jeg nogensinde har Jeg lavet. kutter dig. Han viser, han choker, han choker. Jeg falder ned. Ja, kom nu, mand. Jeg tager min egen spiller, hvor er det vigtigt. Oh, great work. What's next? Jeg mener ikke, Ibrahim, det her det er bedre. Det her er ikke det 1000 gange bedre end rematch. 1000 gange bedre end rematch. Men jeg har kun én flashlight, der har 11% battery. I stedet for at være i Really well won. et spil.
Det er godt, den står ude af ingenting, ude i et stort område. And it's behind for a Så nu er corner. der nemmere at komme ind. Promise, det er bedre, promise. Well, the crowd sense that there's a Skal goal bare lige finde coming. They nogle really are getting behind their team Easy, here. They easy, just need to make the easy. most of it now. Det tror jeg ikke sikkert. Sej. They're Jeg not kan høre getting noget. close enough here. Og der er ikke. Men jeg kan høre noget. It's on for the shot. Hvad er det siger? Great Jeg work synes, from jeg the kan høre noget keeper fra et eller andet to sloppy avert the shit. Jo, der er Nah, babyen bro, igen det er ikke for- bedre. for- It's out of play. It'll be a Nej, throw nej, now. nej, nej. Jeg ved godt, du What taler is om. Jeg this? ved godt, du taler om. Well, you sense it's just a matter of time before Damn, they do damn, score damn. here. Det her er meget bedre, Certainly det her er meget piling the bedre. pressure on now. Det Really er should be OG's ahead. know what I'm talking about. Well, OG's know. end-to-end Den er stop as dør. they're forced to track back. Ikke dø. Can he Igen. finish? Nu er der er baby. Der er to. And they've scored to take a lead Nej, du that's even know more that way. than warranted. Oh, hell nah, I ain't gay. Go at 1-0. Okay, jeg kommer bare til at record. Lindau. Resten af mit liv igen. God damn. They've squandered Oh, possession oh, too easily. Holy shit, jeg Der sidder kommer noget mere. Der skal ikke ske. Nej, ikke ham der, ikke ham der. Could be a chance. Ikke ham der. Nej, du løfter. Company. For a goalkeeper. Hold den company. Er du død? Nej, jeg er ikke død endnu. Alvarez. Hvor jeg And mener, the at de var attack is løst. over. Really good defending. Kom over, sætter nu. Sej. Han står og blokker, han står fucking. This is looking good. Now what comes Ah, next? overlev. What's up, Sej, that's guys? the wrong number. Possession lost just at the point of something happening. Film min døde body, film min døde Really body. good Oh, defending. wow, nej. Nej, Film mig, der ligger nede på jorden. Nå. Jeg vil ønske, Ja, jeg ikke det er læggede lidt så svært, meget. når Jeg der vil står virkelig lidt. ønske, jeg ikke læggede. Jeg lægger så meget lige nu. med en neon dør. Så du siger mig, eller hvad? Jeg forstår det hvad på din body. Raiders have the ball again. Pause. Jeg skal til at God skrive, damn, et godt defense, han har alligevel. der døde min ven her. Jeg fik Alvarez. 24. 56. 24. Men der. Anyways, nu røg jeg ud af That strøm. has stopped any potential danger. Jeg spiller. Og nu Det døde. var sidste net. Giver mig trip. Og jeg tror, vi får 10 seriøst. Det tror Det er jeg mere end også. hvad, ikke? Man behind. Altså, jeg har brug for at Hvad finde. siger du? And Hvad now siger du? they've Siger du noget om lost mig? a good reading of the game. Ja. Du kan ikke tale, mit. Du kan ikke tale. Au. Eller faktisk, det kan du godt, ikke? Fordi du har en mund, ikke? Men Anthony. du kan ikke tale. Hvad end du sagde, du Hej. kan ikke It's tale, on Dimitri. now. Hej så. Nu hører jeg lige. Big boy, bro. Jeg svæver ikke. Hvis Ja, ham den der er- ikke, han den kommer er- foran min dør en af dag, ikke? Jeg kommer til at lade. There's a lot of room wide now for the Raiders. Fuck yeah. Having a try. Please, someone help me. The ghost goes to my... It's like silent number, Zidane. but it looks so creepy. Ibrahim, vil du høre noget sjovt? Jeg er aldrig blevet bandet på Roblox før. Watch out for the ghost. Jeg har fået en warning for at hack, men The jeg har ghost aldrig goes after you. Vi har noget, Yeah. vi har noget bræk. Vi har noget bræk, der er lidt... The Ja, spicy jeg tror, boys jeg dør with lige om lidt. room to operate in. Det er sygt. Hvordan jeg ikke blevet bandet? Det er bare sjovt, hvis vi cutter til mig, der ligger nede Jeg på har jorden. hacket i over 3-2 år nu. Altså, problemet var, at det ikke sådan, den her AI. Just couldn't quite Ja, det find ville the være sjovt, clinical hvis det var touch there. rigtigt. Men jeg har fået det. Spicy boys give the ball away. Ain't no way, bro, fanger. Yeah. Never mind. It's gone out. Throw in to come. Okay. The ball given away. Too easy. Sej. Det var jo godt der, så det. Så falder jeg ned med jorden. Yo, guys. Zidane. My friend died. Jeg mener ikke, hvis vi Det internet er den cutter. var Det er lidt den bedre. cutter for mig. Det der McDonald's egen til det. Hashtag boycott McDonald's. Det er skidt for det, det er skidt. Det kan den så meget, der ligger nede ved jorden. And the referee's whistle brings the first 45 To eller minutes 3 to a gange. close. Det er faktisk crazy. Hvad er du egentlig blevet bandet for? Altså, Bro, hende der ghost skubber bare til mig jo. Jeg ved ikke. Hvor nu rører den strøm. Okay, ses. Perfekt. Det sender mig. Det sender mig. Nu skal jeg så over. Men har du fået mit navn? Du havde stadig Jeg ghost. taber så hårdt lige nu. Jo, hvorfor Det er så svært at tog spille meget imod ting? folk, der er bedre end dig selv. Jeg har skrevet Penny P. Nej, men det er alt for langt. Det er alt for langt. And we're back Også når underway man for the lægger så second meget, ikke? At 45. det er sygt. Det
Hvis jeg ikke lægger så meget, det her vil være meget Kan, sjovt. kan jeg høre det her? Du kan have noget, der er mere end... Nej, du kan have Oh, noget, they've der... lost it. The attack is Kan du over. se, ligesom I havde Monkey, ikke også? Counter-attack. Jeg tror, det er Away 4 til 5 they go. bogstaver. Han blev Jeg hurtigt. hører mommy. Så... Trying his luck. Oh, really So. good goalkeeping there. It's played into the box. And that's been cleared away. Der er 600. Paycheck. He's in here. KSO is eating too much. Anthony. Encouraging signs to the attack. Ja, jeg tror, It jeg hasn't led to anything. Ja. Sejt, that's the Men når man lige tager kameraet, jeg skal lige... The Selvom jeg Raiders hører with det her. acres of space to attack. Well, it was looking good, but ultimately nothing Hvorfor er jeg sådan her? Hjælp! Nej, ja, men han havde Could be a stadig chance tryk på. Jeg kan, I have the comeback. Men det kan ikke gå bringe, jeg tager lige også noget is. Så nu kan du ikke sige, at jeg er mærkelig, Malik, fordi du tager den jo. Lovely ball. Læg This dig could ned. lead to something. Læg det ned. And the goalkeeper has made it Det his. ligger basic allerede nede på Jeg min er tog. en Emil-hater for at være ærlig. Not gonna. Jeg vil ikke lyve, jeg er en Emil. Well, he's certainly had a decent game so Yeah, you don't far, come or up maybe with better than that. I think it's fair to say he hasn't disappointed. Yeah, he's played well, and the goal will be the standout moment. But I've been so impressed with his work rate too. Hang on, what about this? Kom nu. Having a look. Hvor er det vigtigt. Jeg mener ikke, mine spillere får det. Has the space to whip it in here. Eller, det burde jeg faktisk ikke sige. Det betyder bare lort. Well, he's lost the ball, and any chance has gone. They could get caught out on the break here. Jeg vidste ikke, at vi kunne The counter fizzling out in the end. men lige hurtigt. Så vi kan Min max viewers, ikke? Gæt hvor meget det er, Emil. Altså lige nu. Fem. Brave goalkeeping to deal with the danger. 6. 3. Kom This nu. has to Kom nu. be. Hvis jeg ikke scorer nu, ikke? Så er der noget... Ja, jeg vil sige, der var noget galt med mig. Det er så løgn. Eller, det var i hvert fald ikke. Endelig på. Læg dig Raiders ned have it for back. helvede. Lige nede. Raiders finding space on the flank. Kammervinger. Hvordan... Revenge thanks to nice defending. Valverde. And that's Well, not a Jamie. bad save at Okay, all. hun må være god, så han kan redde mig. It's played in now. Hallo, Well, babe. never seemed to get over the ball in truth. Just clipped the top of his Jeg har head. så meget lyst til at ende min stream. Bare for at jeg kan spille det her match og vinde. Alvarez. The ball is back with Raiders. The ball is back with Raiders. This is a good run. Now, can he pick out the right option? Alvarez! It's there! And it's a goal! two more. It's a real settler for them. 2